Hej alle sammen. Kan I se den taske? Den er næsten helt nedsænket. Indeni har jeg min sovepose, mit skiftetøj, min elektronik osv. Under virkelige forhold, hvis min metode fejler, ender jeg med hypotermi i løbet af natten. I dag viser jeg jer, hvordan I for mindre end 2 euro kan gøre jeres udstyr 100% vandtæt. Teknikken vi skal se i dag er vigtig, fordi den er enkel, effektiv, billig og kan tilpasses alt dit udstyr. Du vil endda kunne krydse mindre vandområder eller gå 10 km i regnvejr og stadig holde alt dit udstyr tørt. Bliv endelig hængende til slutningen, for vi skal også ude i felten se, hvordan man aktivt håndterer hypotermi. Man skal også vide, at der er meget markedsføring omkring vandtætte rygsække, som ofte er dyre, passer til bestemte formål, men ofte mangler alsidighed. De er faktisk også skuffende, når det gælder vandtæthed. Her vil vi tale om mere effektive feltteknikker, som især også er meget billigere. Lad os nu gå videre til det, der interesserer os, nemlig 2 euro-teknikken. Metoden er enkel. Vi bruger plastikposer til at gøre vores udstyr vandtæt indefra. Hvis du har poser med snørelukning som her, så brug ikke snørelukningen, for du får ikke nogen vandtæthed. Vi skal se, hvordan vi bruger dem. Da store rygsække som regel er tunnelrygsække som denne her, bruger vi en plastikpose, der er dobbelt så stor som rygsækkens oprindelige kapacitet til at gøre indersiden af rygsækken vandtæt. Her har jeg en plastikpose på 130 liter og en rygsæk på 66 liter. Når vi pakker, bruger vi den sædvanlige metode, det vil sige, at vi pakker i omvendt rækkefølge af, hvordan vi forventer at tage udstyret ud. Det er en kronologisk organisering, omvendt kronologisk, hvor det udstyr, der bruges sidst, ligger i bunden af tasken, og det man hurtigt skal bruge, ligger øverst i tasken, let tilgængeligt. Nu begynder jeg at pakke tasken med soveudstyret. Soveposen selv skal lægges i en plastikpose, fordi den er meget følsom over for fugt, og som vi vil se, er det et aktivt sikkerhedselement mod hypotermi. Noget, der alt for sjældent bliver fremhævet, men som er meget værdifuldt i felten, er at betragte soveposen som et reelt aktivt sikkerhedselement. Ikke kun et komforttilbehør til natten, især når man ved, hvor hurtigt og voldsomt hypotermi kan ramme. Det er ikke så sjældent endda, selv blandt erfarne vandrere. Jeg har ofte haft lejlighed til at håndtere tilfælde af hypotermi, selvfølgelig med varierende sværhedsgrad. Tro mig, det er ikke usædvanlige tilfælde. Ja, man tænker først på utilsigtet hypotermi, som kulde, våde tøj osv. Men der er også tilfælde af sekundær hypotermi, som er fysiologiske og ofte forbundet med udmattelse. Man ser det endda i varme eller tempererede områder, når kroppen er helt udmattet og ikke længere er i stand til at skabe nok varme. I alle disse scenarier er effektiv opvarmning stadig en af de vigtigste handlinger. En af de vigtigste akutte tiltag. Ubehandlet hypotermi forværrer prognosen dramatisk, med en dødsrisiko, der stiger meget hurtigt. Hvis man lader det trække ud, er det her soveposen virkelig bliver et vigtigt element. I praksis, ude i felten, placerer man den afklædte og tørrede person i en sovepose. Derefter pakker man vedkommende ind i et eller flere overlevelsestæpper. Omvendt, hvis du kun bruger et overlevelsestæppe, vil det for det meste være utilstrækkeligt, eller kun til meget let hypotermi. Selvfølgelig er der andre detaljer i disse procedurer, såsom isolering fra jorden eller gradvis opvarmning. Men grundlaget er det samme. Soveposen er ikke kun en bærbar seng. Det er et redskab, der bogstaveligt talt kan redde liv i tilfælde af termisk nødsituation. Det skal man huske på. Så jeg fortsætter med at pakke. Når det gælder udstyr, der virkelig er livsvigtigt i kolde og fugtige områder, såsom undertøj, lægger vi det i plastikposer med lynlås af Ziploc-typen, så de er godt adskilt. Vi lægger kun nogle udvalgte ting i Ziploc-poserne, så de er nemme at skelne fra hinanden. Og på den måde har vi en dobbelt sikkerhed.
Hvis din opbevaring er godt organiseret, kan du nemt finde dine ting, selv i mørke, bare ved at røre ved dem. Du kan også tage en pose med undertøj, for eksempel, midlertidigt lægge dem i en cargolomme som her, og bruge dem så snart lejligheden byder sig. Med helt gennemblødte klæder vil du altid have tørt udstyr ved hånden. Så kan du selvfølgelig adskille alt, hvad du anser for at være vitalt. Her, lange underbukser i merinoul, jakke i merinoul også. Her, en ekstremt varm jakke på 400 gram. Så hvis jeg har et problem med kulde eller vandtæthed, kan jeg tage mit udstyr helt tørt frem efter behov. Når man er ude i felten, lægger man alt det, der er beskidt, i en ziplock-pose, så det ikke forurener resten af tasken, især når det er gennemblødt. Et vigtigt punkt nu ved lukning af plastposerne er, at vi undgår knuder. For det første, fordi simple knuder har en tendens til gradvist at løsne sig på grund af bevægelserne i rygsækken. De kan også løsne sig på grund af det indvendige tryk fra indholdet, og ganske enkelt også med tiden og fugtigheden. Andet problem med knuder på plastikposer er, at hvis du laver flere og strammer dem godt, vil de forskellige knuder til sidst beskadige posen, ødelægge halsen på dine plastikposer. Derfor vil de ikke længere være tætte. Tredje problem er, at i mørke eller om natten vil det være virkelig langsomt og svært at få adgang til dine ting, hvis de er bundet rigtig godt. For at løse dette problem, ruller man simpelthen posen ved halsen og laver 5 eller 6 omgange. Derefter folder man enderne indad, og komprimeringen af de forskellige poser, som vil blive stablet oven på hinanden, eller klappen på din rygsæk, vil sikre, at du får en god vandtæthed. Hvis du nu skal krydse et rigtigt vandområde, for eksempel i flere timer, skal du tætne dine plastikposer med gaffatape, altså klæbebånd. Det vil give en ekstra sikkerhed, som er helt effektiv. Når vi nu skal pakke tasken, fortsætter vi med at beskytte det følsomme udstyr, som for eksempel elektronik selvfølgelig, og vi husker at balancere tasken. Lær også at pakke din taske, så du undgår ubehagelige lyde og kan bevæge dig diskret. Denne praksis styrker din situationsbevidsthed, gør dig usynlig for både dyr og mennesker,
bevarer den økologiske balance, forbinder dig med naturen og bidrager også til din sikkerhed. For at vende tilbage til hypotermi, nu når du er alene, gennemblødt, udmattet, og det er umuligt at tænde bål på stedet, for eksempel under styrtende regn, så får du brug for en nødløsning, en effektiv, hurtig og uafhængig varmekilde. Her er det hemmelige våben til 2 euro. Så det er udstyr, jeg ofte har brugt under virkelige forhold, og som endda har reddet mig flere gange. Det er en brændbar gel i en genlukkelig dåse, 200 gram med 3 timers brændetid. Man får en eksplosiv varme med det samme, langt kraftigere end et stearinlys eller en håndvarmer for eksempel. Ingen røg, ingen stærk lugt. Man kan bruge den under en poncho, under et overlevelsestæppe eller i et lille lukket shelter, så længe man sørger for lidt ventilation. Man åbner dåsen, og inden for de næste 5 minutter stiger temperaturen. Kroppen kommer i gang igen, og rystelserne stopper. For at fortælle en lille historie, har jeg brugt det her i en reel situation med en landing med Zodiac under vinterforhold, med vand under 8 grader, voldsom brænding tæt ved land overalt og brydende bølger. Zodiacen væltede, hele holdet var i vandet. Det var umuligt at lave bål på stranden under de forhold. Så det er et lille diskret trick, der gjorde det muligt for os at varme os hurtigt op, uden at tiltrække opmærksomhed og komme i gang igen. Det er desuden super alsidigt. Man kan varme en ration direkte på den. Man kan tænde et bål, selv under meget våde forhold. Et par dråber er nok som optændingsmiddel. Det er simpelt, kompakt og uknuseligt. Stik det i din cargolomme eller dit hypotermikit. Kort sagt, for 2 euro har du en pålidelig måde at modvirke hypotermi alene, når Murphys lov melder sig. Tag aldrig dette frem i kolde forhold. Det er ikke en gadget, det handler om aktiv overlevelse. Sådan, vi har hurtigt gennemgået de grundlæggende teknikker, der bruges, når vejret er ustadigt, og man skal blive udenfor. Under sådanne forhold skal du altid pakke din taske, som om den skal ligge ude hele dagen i silende regn. Glem heller ikke, at Ziploc-poser altid bør være en fast del af din forberedelse. De vejer næsten ingenting og er utroligt nyttige. Hvis du vil have flere praktiske og gennemprøvede teknikker, så abonner på kanalen. Jeg har omkring 20 emner af denne type planlagt. Tak fordi du fulgte med hele vejen, og vi ses måske snart ude i felten.